Normanske Omregne længdeenheder, så kan det være en hjælp at bruge det her skema. Jeg har skrevet de længdeenheder op, som vi plejer at bruge. Meter, decimeter, centimeter, millimeter og kilometer. Og skemaet går nu ud på følgende. Hvis man for eksempel har, lad os sige, 10 meter. Jeg sætter her en decimal og nogle decimaler for forståelsens skyld. Hvis jeg nu vil omregne 10 meter til, lad os sige, centimeter, så gør jeg i mit skema følgende. Jeg starter ved meter, hvor jeg har mine 10 meter stående, og nu går jeg til centimeter et skridt og endnu et skridt. Det vil sige, at jeg tager 2 skridt til højre, og det betyder, at jeg også skal flytte kommat 2 pladser til højre. Jeg får altså 10, og nu flytter jeg kommat 2 pladser til højre, så jeg får 1000 centimeter. Altså, 10 meter er det samme som 1000 centimeter. Jeg skulle 2 skridt til højre, derfor har jeg flyttet det her komma 2 pladser til højre. Vi prøver lige endnu et eksempel. Lad os sige, jeg har 15.873 millimeter og skal lave dem om til decimeter. Så skal jeg 1-2 skridt til venstre. Det vil sige, jeg skal flytte kommat 2 pladser til venstre. Jeg skriver lige tallet op. 15.873. Og her er mit tal ved millimeter ikke noget decimaltal. Men jeg kunne selvfølgelig sagtens også skrive det som decimaltal. Det gør jeg lige. 15.873,000. Og jeg kunne skrive flere nuller, hvis jeg ville det. Så hvis jeg ikke har en decimal, så er det underforstået jo sådan, at decimalen altid står bag det sidste tal her. Bag eneren. Og nu flytter jeg kommat 2 pladser til venstre. Altså en plads, 2 pladser. Her skal det stå. Når jeg omskriver 15.873 millimeter til decimeter, tager jeg 2 skridt til venstre i mit system og flytter også kommat 2 skridt til venstre. Et sidste eksempel. Lad os sige, jeg har 5,9432 kilometer og skal omskrive denne værdi til meter. Så skal jeg 1-2-3 skridt til højre. Det vil sige, jeg skal flytte komma 3 pladser til højre. Jeg skriver mine cifre op her. Kommat var her bagved 5-tallet, og nu skal det 3 pladser til højre. 1-2-3, så skal det stå bagved 3-tallet. Det vil sige 5,9432 kilometer svarer til 5.943,28 meter.